Dig. Ja, dig. Har du tid? Kig lige op, og prøv lige at høre, hvad jeg siger. Se, du er overlevet. Som et barn, der overlevede i krigen, så lad mig lige melde et bedre af den. For dig, som tænker, at krigen bare er en flok flytning, der er kommet hertil. Sådan er det ikke. Krigen er børn, der dør på deres legeplads. Børn, der dør i deres skoler. Voksen, der trykker på knapper, mens babyer fylder sig midt i bomberne. Krigen er din familie, som dør lige foran dig. En efter en. Som et barn, der er overlevet i krigen, så lad mig lige melde et bid af den. Din mor, din far, din bror, din bedstemor. Og hvis nogen af dem overlever, så siger I farvel til hinanden, før I går i seng. I siger farvel til hinanden hver eneste gang, I tager afsted. Som om hver gang er den sidste gang. Som om hver kram er den sidste gang. Så du holder fast lige indtil det gør ondt. Krigen er voksen, der bærer ansvar, og børn, der bærer våben. Børn, der skyder uden at forstå, hvad det betyder. Krigen er, at du dør på vej tilbage fra banen om morgenen. Ligger i dit egen blod med en busbrød, som fugle spiser. Krigen er larmen af bomberne, der bliver din daglige musik. Du lærer hurtigt at følge rødt. Krigen er ikke logi. Det er drift og instinkt. Krigen er gemmeleg, når flyverne er over dit hus. Du pakker dine ting før krigen og forlader dit hjem. Krigen er dit hjem, som et barn, der er overlevet i krigen, så lad mig lige med et bid af den. Krigen er gader fuld af blod, chok og frygt, et blik hos de afhuggede hoveder. Deres øjne siger mere end 1000 ord. De gør dig så ked af det. Krigen er som at leve i en labyrint, en gyserfilm i en spøgelsesby. Krigen er at have et våben i dit hoved og tænke, at døden er den mest barmhjertige ting. Døden. Ja, så underligt som det kan lyde. Har du prøvet konstant at være bange for at miste din mor og din far lige foran dig, uden at kunne gøre noget andet end at skrige? Har du prøvet konstant at være bange for at blive forladt? For at være helt alene i en grim verden? At gå i skole blev en drøm. Hele din by blev til en ark. Du har næsten glemt, hvordan man leger. Men det er kun fantasien, du kan slippe væk i. Krigen er, når du ikke tør at smide skrald i skraldspand. Fordi den er fyldt med landminer, som kan ramme dit liv, som kan ramme din syn og dine miner. Krigen er, når dit land her strømmer ind i dit hus, og du gemmer dig, mens de dræber din familie. Bare prøv at høre. Bare prøv at lytte. Ja, dig. Se, du overlevede. Men er det overhovedet værd at overleve, når man lever i et mareridt? Du skal ikke tro, at vi kom her uden grøn. Det er ikke alle, der er så heldige at have et valg. Men er jeg et børn, som plejer at gemme sig konstant, i stedet for at lege og gå i skole? Et børn, som så blød og folk dø omkring sig, uden at kunne råbe eller åbne mund? Et børn, der levede i mørk? Et børn, der på trods af krigen, står her i dag og fortæller jer sin historie?
For hvem skulle ellers gøre det? De andre er det jo ikke. Er det jo.